person, som skal have vej. Tjek min besked. Det er gjort. Nu skal jeg komme for sent, bror mand. Jeg tror, du har glemt vores aftale. Hvad har du lavet? Arbejde lokale. Jeg hører, du flyttede. Hvad er det for noget? Ja, jeg købte en luksusvilla. Prøv at se. Hold da kæft. Jeg har et par flasker med. Hvad fanden har du fået af de penge fra? Business. Wow. Gør den opgave, så er du næste på listen. Er det forstået?
laver du?